Jo, hvad så sammen? Hjertelig velkommen til en anden video, men jeg sidder i dag med Høsum, fordi at jeg har købt en iPhone. Jeg har faktisk ikke kun købt en, jeg har købt to. Og det, der er lidt specielt ved det her, det er, at jeg har givet omkring 6.000 for den. Og det er faktisk en iPhone XS. Vi bliver sådan, at de gør noget, så min nummer sætter flipper fuldstændig ud. Sådan der. Det sidder ikke engang i midten nu. Hvad? Jo, på billedet gør det. Nå, men så er det jo fint. Det kan du ikke se det? Vi begge to bare sådan... Så trækker bare lige hovedet frem på samme tid. Ja, vi også. Nej, men jeg har givet 6.000 for hver af dem her, og jeg gav faktisk 4.800, men det var så uden moms, så kommer der noget import moms, fordi den er fra Taiwan af. Så hvor meget koster det normalt? De koster normalt 9.700, hvad jeg så ind på Elgian i dag. Så det vil sige omkring 50%, 33%. Hvordan kan det ikke koste mere end 9.000? Jeg gav 12 for min. Jamen jeg tror, det er fordi, at altså, priserne på dem i USA jo, de er jo på $1,100 på sådan her. Og det er fordi, at den var sat ned af noget tilbud. Nej, jeg sad bare og var rundt ind på eBay og lige kiggede rundt og sådan, hvad der var af tilbud. Og det var sådan, det var sådan på frontpagen der, så jeg trykker bare ind, når jeg så lige, der var en iPhone, whatever. Så scroller jeg ned, så ser der en, der er til 4.800, jeg tænker sådan, den brugt eller et eller andet. Så går jeg ind og tjekker, og den har et, der er sådan forskellige, jeg tror, der er sådan fire forskellige iPhone-modeller i forhold til den her. Den her A2101, tror jeg det er. Mm. Og det er den, der bliver solgt i de fleste asiatiske lande og de fleste europæiske lande. Faktisk også den, der bliver solgt i Danmark. Men står på Elgian side, at det er den her model? A2101, det er den der model. Jeg fandt det. Det er jo ikke mere end 2 dage siden, du sagde til mig, Husum, jeg har bestilt en telefon. Vil du have en telefon? Ja, det er fordi jeg først bestilte den første. Og så tænkte jeg, den var sgu da egentlig billig. Så bestilte jeg lige en anden, fordi så går jeg lige proxy måske til en anden. Ja, og så var jeg der bare. Så var du der bare. Altså, nu sidder jeg jo så her og har nøje på. Ja. Nu sidder jeg her og nøje på, fordi vi har bestilt en telefon, som er meget billigere, end den burde være, fra udlandet. Og man har hørt fra eBay, så man bare tænker, at det er Kinas bræst hele. Jamen det gør man. Det er det indtryk, folk har, men eBay er i virkeligheden bare en DBA, hvor en masse virksomheder faktisk sælger den over. Ja. Fordi det er folk, de misforstår. Jeg købte... Men det er jo stadig nøjeren. Ja, det er rigtigt nok. Vi ved ikke, om den der linse, der er fra eBay. Midt op i men den virker heller ikke. Fordi jeg har hørt med iPhones før, at de kan være locked på en bestemt måde, som man ikke kan bruge dem i ens eget land. Det er rigtigt, og det vil sige, at jeg siger, at der er fire modeller af den. Ja. Omkring 4-5 modeller, og det der, det er A2101, som der bliver brugt i de fleste asiatiske lande og europæiske lande. Der er også en, der virker i USA. Så det vi faktisk skal teste nu, det er, om vi kan bruge den. Ja, i teorien. fordi i USA, der har de noget, der hedder, du kan prøve at se her, der står GSM der, og så noget, der hedder CDMA. Det er noget med antennerne. Og i USA, der har de forskellige antenner, der har de to forskellige antennetyper. I Danmark har vi så kun en af det GSM. Så det vil sige, at den vil ikke virke på nogen antenner i USA, men... Men det virker som om, at den er packed, som den skal. Altså, det ligner jo en fucking... Det ligner en iPhone. Det ligner en iPhone. Plus, at altså, jeg kan lægge link til den nedunder, fordi man kan se den gamle page. Og man kan se, at den har kostet omkring $729, og nu koster den altså omkring de der 1000. Nu har den siddet i bilen. Nej, det sker ikke. Sker det? Jo, det tror jeg godt, du kan gøre. Tøj. Tror du bare sidder i roden? Det gør man. Tøj, når den sidder... Ja, det kan du ikke teste. Du kan bare løbe ud efter den. Jeg får ikke den op i dag. Så skynder du ud efter den, mand. Skal jeg virkelig løbe ud og kigge? Vi kan ikke se det herfra. Kæft, en flabet indpakning, mand. Var det dumt, ja. Jeg skal næsten vende tilbage, når jeg har min telefon. Det er lige før. Men kan du ikke bare løbe ud i bilen efter den? Man gider bare ikke det ud, da. Hvorfor har man ikke sådan... Der er sygt koldt, mand. Der er så koldt. Der er sygt koldt. Så vi har de to bokse her. Hvis vi lige ser om bagpå, så kan I se, at det står alt med sådan noget kinesisk skrift. Eller asiatisk, jeg ved ikke lige helt. Det er sådan nogle tegn, der man i hvert fald ikke har i Danmark. Så meget jeg ved, ja. Vi har en silver space gray her, og så har vi en gold her. Så det er den, jeg skulle have, fordi gold, så kan man se, det er den nye iPhone. Fordi det er sådan den eneste forskel, man kan se. Og så er den her. Og så spørger folk nok, fordi jeg har jo ligesom ikke været den store fan af iPhone før, men jeg købte faktisk en iPhone, der... Nu ser jeg bare huset derude. Jeg har købt en iPhone, der er i USA, og den er jeg faktisk sådan forholdsvis glad for, fordi i forhold til det, jeg skal bruge den til, det er jeg fundet ud af Snapchat og Instagram. Det bruger jeg fucking meget af, og jeg bruger egentlig ikke min... mobil til så meget andet. Så, i forhold til hvad jeg skal bruge min mobil til, så lever iPhone altså op til det meste. Godt nok så er den lidt træls i forhold til organisering, og i forhold til sådan, hvor praktisk god den er, så vil jeg hellere bruge en Android. Men i forhold til, hvor god den er på Snapchat og Instagram, der er den langt bedre. Og det er simpelthen bare det, jeg skal bruge. Men det er fordi både Jax og jeg, vi har en iPhone X lige nu, og vi tænkte, eller jeg tænkte, det er altså også på tide med en upgrade. Er det på tide med en upgrade? Den er ikke god nok, den der med, eller hvad? Ej, men altså helt ærligt. Det er også bare fordi du gav mig muligheden, så tænkte jeg okay. Ja, det er der fucking billig sammen, det er en Maxer, så har man ligesom en stor mobil. Du havde også sådan en. Jeg har sådan en stor mobil, fordi jeg har en kæmpe hånd. Det er grimt, når jeg holder det, en sodavand. Det har jeg ikke. Jeg har en kvindehånd. Men det er grimt, når jeg holder en sodavand, Jax. Det er rigtigt. Det sidder, når jeg holder en sodavand. Det er grimt. Det er fandme sjovt. Der er det nøjeren. Designed by Apple in California. Det er faktisk et nøjeren. Det er, men prøv, det er også huller på pakken, altså. Det er bare fordi den er smidt rundt den. Det er godt nok stor. Shit. Det står på kinesisk, det hele jo nøjeren. Gør det det? Ja. Fuck, mand. Hele manualen er på. Den er også bare stor. Åh, hvad? Det her er min størrelse, Jax. Det
Kæft, hvor er det min størrelse, det her. Ej, det er jeg voldt glad for. Den er lidt feminin i guld, er den, ikke? Den ligger i guld. Er den det? Ja. Så det sjove ved den her, det er jo, der er ikke nogen, der er ikke nogen headphone adapter i. Jack adapter, den der adapter, så du kan putte normale headphones i. Det er der ikke i den nye iPhone. Der er headphones for. Der er headphones, men der er ikke de der adapter, som man kan bruge, f.eks. hvis du vil slutte den til en soundbox eller sådan noget med stikker. Der er bare den der jackstick. Men det er fordi, man nok tænker, altså hvis du har råd til at smide så mange penge efter en mobil, har man nok også råd til et par wireless earphones. Ja. Yeah. Hvis du vil have det. Men dem har jeg også, jeg har dem. Jamen det er det. Hej, der stod hej, og den kan godt dansk. Der står bonjour på min, mand. På en fransk, fuck. Croissant. Croissant, indstiller sprog. Vi finder ud af, om det er et fuck up, når vi putter... Den er nok tung, hva'? Den er 206 gram eller sådan noget. Wow. Den tager en cirka, så det er præcis, men det er sådan, så siger. Der er netop, der hedder Hobbithuset. Fuck, hvor fedt, man. Prøv at se, det jeg tænker ved den her, fordi... Kæft, hvor er det min størrelse, det her, Jack. Det er med ringe, der. Du er helt optog, man. Helt vildt. Prøv at se, det der er lidt problemet. Det jeg tænker, der er i forhold til Android-mobiler, der har en notch. Så det der er så fucking åndssvagt ved den her. Når den kan se, har en ny iPhone. Grineren. Nå. Hvordan, hvad fanden? Jeg sætter bare på siden af den. Hvad gør det? Så kan du bare falde din fil over. Nå, men det er mail, det er fordi, den kan se, at der er en ny iPhone, og så spørger den bare. Men tror ikke, den går efter din lige så. Det er smart, den connecter to iPhones på samme tid. Ja, det er fandme nice. Men det, der er problemet med den her, det er fordi på mine andre Android-telefoner, hvor jeg har et notch på, du kan se her i toppen, der kan du se klokken, og du kan se din, om du har net. Men på min OnePlus for eksempel, der kunne jeg se Facebook-notifikationer, jeg kunne se alle de der, der står oppe i toppen af en Android-telefon. Okay. Så der er ikke rigtig så meget point i notch her på, fordi du kan kun se klokken. Plus, du kan ikke se batteriet i procent her på. Det håber jeg lidt, man kan her på. Fordi du kan ikke se batteriet i procent på den der, fordi det er der ikke nok plads til. Du ser her, der er ikke nok plads til batteriet i procent. Nå, du tror det tror jeg. Det håber lidt der, fordi du kan se, der allerede er plads. Så det håber jeg lidt der, fordi notchen er jo samme størrelse. Jeg synes, men altså indtil videre, så ser den legit nok ud. Det virker legit nok, Jaxi. Så det kan godt være, at vi bare har fået en pissegod pris på en iPhone XS Max. Fordi altså... Hvor er det fedt, den er så stor. Så det. Det bare... Så skal den... Apple Pay. Har du Apple Pay? Men det er faktisk meget, jeg skal bare... Så se. Jeg skal bare dobbelttappe to gange herude på siden. Og så åbner den sådan op. Så kan man lige face ID. Så ligger den ned på kortlæseren. Og det kan du gøre alle steder. Alle butikker. Alle. Det er ligesom kontaktløs. Så man behøver faktisk overhovedet ikke have sin punkt med. Nej. Giv. Hey Google, turn on the lights. Jeg er i gang. Jeg er i gang. Hey Alexander, tænd lyset. Altså, dude, det virker jo som, altså... Jamen, altså... Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Det virker bare sådan legit nok. Jamen, det er det jo også. Tror jeg. Håber jeg. Altså, fuck, man. Det ved jeg ikke. Hvis vi bare går rundt med en fake ass iPhone hele tiden. Ligesom hvis vi går rundt i sådan en Gucci-sko, der bare fake, og vi ikke opdager det selv. Så står folk bare griner af. Det er smerten. Fuck, smerten. Hvad hvis vi har en fake iPhone, dude? Nå, prøv at se det der, fordi det der, det står bagpå, og indpakningen, den ser lidt sølle ud. Det er voldnøjeren, men så igen, den shop, jeg bestilte fra, vi kan lige gå med den shop der. Men det er også bare, hvordan vil du kunne... Det er det, du kan ikke fake den så meget. Ikke kopiere det her system så meget. De kopier, der er lavet, de kører Android. Så det er bare designet, de har kopieret. Så folk, de tror, de har en iPhone. Det er det, alle kinesere lige ud efter. De skal bare have noget, der ligner premium, men ikke er det. Men det er sådan lidt tænkt med sådan en point i den her video her, fordi jeg køber sygt mange ting på eBay. Og nu var det her en af de vildere deals, jeg tror, det er en af de vildeste, jeg nogensinde har fået. Mm. Hvor du faktisk skal kunne betale sig, fordi normalt, når man køber ting ind på eBay, så kan man få dem lidt billigere end normalt. Måske sådan 20% billigere eller sådan der. Men, og det er legit nok, fordi de der sælgere, der er derinde, det er bare nogen, der er i andre lande. Så det er ligesom, hvis du køber fra et eller andet, lad os sige Amazon eller sådan der, så køber du bare fra eBay. Plus, man kan betale med PayPal, og de er altså fucking nice, hvis der man skal have, altså hvis der er det her problem. Fordi hvis jeg nu har købt en mobil, og jeg har fået en fake vare, så havde jeg købt den på Amazon, så skulle jeg til at ringe til min bank og Mastercard eller det der med, at jeg har fået en vare, som, altså det er en forkert vare, jeg har fået. Jamen altså, er der umiddelbart nogen, jeg tænker, at jeg slutter videoen af nu, fordi er der umiddelbart nogen flere måder, vi kan teste på dem, den faktisk er legit. Vi kan teste. Den overfører alt, hvad den skal. Den kører via Apple Services lige nu, ja. Og det kan du ikke kopiere jo. Mm-hmm. Jeg tænker umiddelbart, at den er legit. Ellers jeg tror, den er legit. Ellers må jeg bare komme sådan... Nu er vi lige godtroende og siger, at vi har fået en syg telefon for 6. Vi har sparet penge. Vi har snydt systemet. Så tror jeg bare, en anden butik har lavet en tastefejl, og så har de været legit nok. Fordi jeg har set folk, jeg har set sådan noget som Elgin og Bilka og Dustin lavet en tastefejl i Danmark. Vi er desværre nede til at annullere dine ordre, fordi vi har lavet en tastefejl. eBay-sælger, de er bare ægte. Vi har lavet en fejl. Det er fandme vores skyld. Ellers får de lorte reviews, og de lever på deres reviews. Ja, det er true nok. Så kan man sige, at det er fordelen ved mindre sælger, det er, at de er nødt til at, ligesom hvis de har lavet en fejl, så må de bide fejlen i sig. De har bare fucket op, ikke? Det er det. De må tage tabet. Jeg tror legit. Det tror jeg også. Det virker sådan. Og produkterne, du får med og sådan noget, det virker altså. Men altså, hvad kan du få en iPhone til i dag? Du kan ikke engang få den nye, den her 10R. Den koster 6.700, som er discountmodellen. Er den her. Med lige en hurtig processor, men... Fuck, det fedt, den er så stor, Jax. Jeg skulle lige sige, fuck, den er stor, mand. Det er mega fedt. Det bare... Altså, jeg var sygt meget fan af den her, for jeg har altid løbet rundt med en Google Pixel 2 XL og en OnePlus 5-6. Og de var fucking grande, så får jeg bare den her, der kan passe med en hånd. Og så skifter du telefonen.
Jeg kan fandme ikke nå helt derhen. Jeg kan nå det hele. Kan det være, der er en anden japaner, der sådan hopper op? This is my phone. Why do you have this? Okay. Så tak fordi I så med, mand. Og ja. Tak for en billig telefon. Det var sådan. Det var sådan. Hej. Hej. Vi ses.